hvor vi kan gemme elastikken. Det jeg starter med at gøre, det er, at jeg starter med at samle det håret i en hestehale. Så tager jeg en enkelt top. Tager jeg noget lak. Ganske lidt hårspray. Så det er virkelig små. Tøjler ned. Så tager jeg håret. Og så snor jeg håret rundt om elastikken. Så den runder, og så lukker den fast. På den måde kan man ikke se, at stikken.